alt skal fandme være så skide perfekt. Ja, selvfølgelig skal det være perfekt. Der er fuldstændig udsolgt. Alle er. Alle. Det skal nok gå. Det er klart. Det gør du altid. Jeg synger lidt. Det lyder ikke godt. Men... Ej, Helle synger faktisk ikke særlig godt. Til gengæld er hun en fantastisk skuespillerinde. Og en pragtfuld mor, tror jeg, går jeg ud fra. Men synge det, der skulle, ja, der det, skal vi, det skal vi have gjort noget ved. Det er ved. Rigtig slemt. Ja. Jeg tror ikke, jeg har givet op, faktisk. Ja. Ja. Det skal du også. Så i badet. Du skal stoppe det. Du skal ikke synge i badet. Ja. Bare lad være. Jeg til gengæld synger meget i badet. Nej, ja, det gør jeg nogle gange. Jo, fordi det lyder så godt, ja, ude i badet. Altså, man lyder, jeg tror på, at jeg er operasanger, når jeg står derude. Ikke? Så jo. Først på dansegulvet, ikke? Jo, fanden så. Hvorfor sidde der, ja, og se på, at de andre, ja, morer sig? Ja, det er jo sjovt. Ja. Nå, det kan jeg også godt. Jeg kan faktisk ikke huske, om vi har danset nogensinde. Har vi ikke det? Det skal vi have gjort noget med. Det skal vi gøre noget med. Ja, og skal vi synge med på nummeret. Vi danser til det. Ja. Det er CD hos dig. Det griner man af nu. Ja, CD. Ja. Altså, jeg har en masse CD'er faktisk. Nogle gange er det CD'er. Jeg lossede alle mine ud sidst. Men så har jeg hørt, folk er begyndt at samle på dem, ligesom vinylplader. Nå. Så jeg kan smide en formode. Det er frygteligt. Gud, hvor vildt. Ja, det er faktisk lidt vildt. Jeg troede, det er gamle lort ud med det. Jeg kan godt lige se det. Jeg kan godt lide det der med, at man sådan hører en hel plade. Mm. Men Spotify, ja, er jo også fint. Ja. Ah, danstop, det er dødsmetal, det kan jeg slet ikke. Men noget et eller andet sted midt imellem, tror jeg, jeg vil vælge. Midt imellem, ja. Ja, midt imellem, ja. Hvis det er sådan rigtig hårdt, det er da meget fedt. Sådan noget dødsmetal? Ja, det ved jeg ikke. Dødsmetal, det ved jeg ikke. Ja, nej, måske ikke noget mere sådan noget metal, ikke? Ja, det er fandme heller ikke dødsmetal. Nej. Otto Brandenborg. 100. Ja, det vil jeg også sige. Jeg kommer kun hjem, hvis jeg siger, at jeg elsker jer. Hvis jeg siger, at jeg elsker dig, du elsker dig. Så længe jeg lever, så længe mit hjerte slår, så længe vil... Det søger en pianist. Hygge pianist! Pikke pianist! John. Jeg har kraftedet med John Mogensen!